Jeg forsker i akut uretisk sygdom, specifikt i patienter, som har et hjertestop på eller uden for hospitalet. Og det overordnede formål med forskningen, det er at undersøge, om behandlingen af hjertestop kan forbedres for at sikre, at det er flere mennesker, som overlever efter et hjertestop. Min forskning har foregået på hospitalet Beth Israel Deaconess Medical Center i Boston, hvor jeg har været udstationeret som en del af et internationalt samarbejde med de danske universiteter. Jeg har tidligt i mit arbejde som læge blevet eksponeret for hjertestop og har også bevidnet hjertestop som privatperson. Og jeg synes, det er et vigtigt område at forske i, fordi det er en tilstand, som rammer mennesker i alles grupper, og det er en tilstand, som er forbundet med høj dødelighed. For eksempel er det omkring 2.000 danskere, som har et hjertestop på hospitalet hvert år, hvor en ud af fire overlever. Tilsvarende er det omkring 5.000 danskere, som har et hjertestop uden for hospitalet, hvor en ud af seks overlever. Desuden findes der ingen stærk evidens for mange af de avancerede behandlinger, som vi kan tilbyde under og efter et hjertestop. Og det betyder, at det er et område, hvor der findes mange forskningsmuligheder, og at vi ofte skal være kreative og finde kreative metoder, når vi skal undersøge, hvordan vi kan forbedre behandlingen af hjertestop. For mig er forskning en kreativ proces, hvor jeg får mulighed at udvikles både personligt og fagligt. Og det har også bidraget til, at jeg kritisk vil kunne vurdere ny forskning og også vurdere, om den her forskning skal implementeres i mit lægefaglige arbejde. Jeg håber, at min forskning vil have betydning for behandlingen af patienter med hjertestop. Jeg håber også, at det her samarbejde, vi har med Hospitalet i Boston og de danske universiteter, samt mine vejledere og mine forskningskolleger vil fortsætte, så at vi kan blive ved med at dele viden og erfaring om hjertestop. Personligt håber jeg at kunne kombinere min interesse for forskning med mit kliniske arbejde. Det er selvfølgelig en virkelig stor ære at modtage den her forskningspris, og meget motiverende for at fortsætte den her forskning.